Det er derfor, jeg er så rolig, harmonisk og afdæmpet. Begge mine forældre er lige døde. Min far er døde for et par 20 år siden snart. Og min mor, det kan jeg sgu ikke rigtig huske. Og den gamle, han var nede hos onkel Adolf under 2. verdenskrig. De var inde på politiet. Og så kom han på en lille holiday camp dernede. Okay. Og så kom jeg sammen med de hvide busser. Med hvad? Med de hvide busser. Ja, ja. Og jeg er født og opvokset i Allerød. Og har boet deroppe til jeg var 20. Så mødte jeg nuværende og foreløbig første kone. Hun arbejdede samme rederi, hvor jeg arbejdede. Så på et tidspunkt fandt selskabet ud af, at nu skulle vi så prøve at sætte en lave setup over i England. Så hun blev hyret ind til at være en form for au pair. Jeg sad så på kontoret med befragtning af skibene og hvordan det tilhører. Og men for en uddannelse, det er inden for shipping, kom jeg i 1972, 17,5 år gammel. Og det var som en befragtning og operation af skibet. Og hos os samtidig meget. Ja, det var pænt af dig. Og det meste af den side, jeg var inden for shipping, der var meget af det, vi lavede, det var mere eller mindre på lovens grænse. Nogle gange gik det lidt også over. Det var som regel over grænsen, medmindre det sluttede korn eller fiskemel. Som oftest det, vi sejlede med, det var våben, ammunition, eksplosiver, raketter, skidt og lort. Alle dem, der ligesom havde brug for, at der skulle leveres nogle varer, legalt eller illegalt, det kunne vi nok klare. Det var det, der var mest penge i. Det var det, der var mest penge i. Og nu Peter, han kommer fra Randers. Nogle af de første skibe, vi havde, der blev sluttet. Det var en, der hed Bandabur. Og burrederierne i Randers, der blev opbragt. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det var, men det var fyldt med alt muligt lort. Mens jeg så sad i England, så det rederi, jeg arbejdede for, det var ved at gå down the drain. Så fik jeg tilbudt en meget spændende last, som hed Caterpillar Spare Parts. En wooden boxes, og de blev lastet op i Basra, op i Irak. Og det skulle til Hamburg. Det er sådan lidt sjov konstellation af Caterpillar Spare Parts. En wooden boxes, ikke? Fra Basra til Hamburg. Så var der lige den krølle inde i konsumentet, der var sat på tid, at skibet skulle anløbe Durban i Sydafrika. For at tage bunkers, det vil sige brændselsolie for at kunne fortsætte en videre tur sønden op. Okay. Og lige i øjeblik så skibet stak næbet inden for havnemodningen i Durban, så blev det boret. Hvad var de lastet med? Jamen, de var lastet med Caterpillar Spare Parts. Okay. Og det ville de sådan godt ligesom se, de sydafrikanske havnemyndigheder. Det var det helt store show. Og de brækkede de første 2 kasser op, og lå rifler og alt muligt andet skrammel. Så åbnede de resten af kasserne, det var det samme lort, der lå inde i. Og så sagde Sydafrika, der var kontrabande, der var forbudt åbenbart på det tidspunkt at handle mellem Irak og Tyskland. Ja. Så sydafrikanerne, som de pæne mennesker var, de konfiskerede hele lorten. Det var mest der stadigvæk var apartheidstyret. Ja, det var meget passende. Det var meget belejligt. Ja. Det kunne de godt bruge. Ja, det måtte vi jo ikke, så straffen det var de 2 lasten. Det var jo skidt. Vi fik altså fragt med livet. Som var en skide god fragt for det. Så gik der en uge, 14 dage, så blev jeg ringet op i min kollega, som sagde, Danmark, hvad fanden har du lavet? Jeg sluttede den her last. Ja, det har jeg sgu fundet ud af, så hvorfor spørger du sådan, Flemming? Jo, jeg var lige blevet afhørt med en sigtets rettigheder i 4 timer af Rigspolitiet. Mig kunne det ikke rigtig få fat i, for jeg sad over i England. Men jeg fik at vide, at den der paperfile, jeg havde på den, det var før computeren blev opfundet. Det var nok meget klogt at lave et bål inde i pejsen med det samme og få brændt helt lortet af. Det gjorde det så. Men det var sgu sjovt. Det var fandme sjovt. Også når man lå og laste ammunition, som var ude nede i Italien. Mafiaen var jo kraftigt medvirkende til det. Matkosten, I var der garbanda. Så skulle der bygges, hvis du sejlede de torer sammen med ammunition eller eksplosiver, så skulle det være i separate afdelinger. Det var de mafia-drenge, der var bygget. Der var så mange penge i det, som man skulle den dog. Nå, så på et tidspunkt, så inden for den danske småskibsfart, så knækkede filmen dårlige tider. Rederierne gik på røven.
et efter et. Og så kom jeg så i 1984 kom jeg til Kodan. 1. februar. Så jeg lige Det var fra Asken til. Og hvad? Det var fra Asken til. Det var fra Asken til, ja. Det er 30 år. Jeg har lige haft 30 års jubilæum 1. februar. Tillykke. God tak. Og jeg så en annonce i omkring juletiden, hvordan det nu var, hvor de søgte til en medarbejder til saveriafdelingen. Og da den var i 2 gange, altså det lød lidt spændende, så ringede jeg ind til Peter Damgaard. Du, Peter, den der annonce, har I fået noget? Nej, det havde de sådan set ikke. Nå, så, om jeg var interesseret, så ja, det var der egentlig. Om jeg lige kunne komme ind og snakke med dem? Ja, det kunne jeg godt. Så samme eftermiddag, så var jeg inde og snakke med dem i Kodan, med Kjeld Hansson og Michael Thomsen og Peter Damgaard og hilse på de forskellige hoveder, der sad i afdelingen. Ja, okay. Og de syntes, det var okay med mig. Og så skulle jeg lige op i den meget store personaleafdeling, som bestod af 4 eller 5 personer. Op til Kjeld Bredesen lavede sådan en pappitest. Så hvad går den ud på, spurgte jeg. Jeg var ikke så klog. Så ja, vi skal bare lige finde ud af, om det er lige så tosset som de andre. Når jeg var færdig med det, så det igen. Jamen det er du, så du er antaget. Så det har været 30 rigtig super sjove år. Og der er ikke et eneste tidspunkt, hvor jeg keder mig i nu er det så fint mit virke, men til at sidde med havaribehandling. Der er altid nye udfordringer, nye tiltag og nye ting, der sker. Det var nok om det arbejdsmæssigt. Så er jeg gift. Og 30. september, der er sølvbryllup. Og det ældste af ungerne, hun har dåbsdag samme dag. Og det kan vi altid huske. Så, og hun skal så giftes her den 31. maj med ridderne af den runde fodbold. Og årsagen til de to, der mødtes, det vil sige, det er ren og skær forældresvigt. Rent forældresvigt, fordi det var juleaften, hvor vi plejede at holde juleaften sammen med mine gode søskende. Og så på et tidspunkt, de der 4 største af kusinerne, der er 6 kusiner, ikke nogen drenge. Det er hårdt. Så begyndte de lige pludselig, de skulle i byen i Hillerød. Så sagde jeg, nu skal I kan sgu da godt blive her bare sådan, der var ikke fejret juleaften. Det havde det, fordi jeg havde nogle aftaler. Ja, så sagde jeg til Nina, hun kan tale om, så sagde, det er fint nok, men jeg har fødselsdag i morgen, så du kan godt komme hjem nogenlunde decent, og så hjælpe lidt til med at lave noget mad og så videre. Ja, sgu nok. Det har ikke været tid, at komme hjem, men da jeg så fik puren på et eller andet tidspunkt, så lige nu sagde den noget, der var løgn. Hun var fuldstændig ren og skæv, og så den assistance, vi fik fra hende, den var ikke ret meget bevendt. Og så kom hendes 3 andre kusiner, som havde været i byen, de så lige ud. Så inden vi var gået til bord til det hele taget, så havde de sat hver sit hjørne i 2 sofaer, og så sad de bare fuldstændig bevidstløse. Så lige en faren? Fuldstændig, ja. Og så de der tøser begyndte at vågne en lille smule op, så begyndte de, Nina kysser mig til at Brian. Nina godt kysser mig. Så nå, hvad er det, Nina? Det var ikke noget, vi skulle bekymre os om. Okay. Nå. Så gik der ikke ret lang tid, så lige pludselig nogle gange om aftenen, så ringede det på døren. Ding dong. Så kørte man op fra første sal. Den tager jeg. Så var hun nede ad trapperne, åbnede døren, og så blev døren lukket, og så hørte vi trappetrin op. Hvad sker der her? Det var ligesom noget, vi slet ikke skulle bekymre os om. Og så nogle gange så også det der ringe på klokken, og så hørte vi ikke rigtig døren, det gik. På et tidspunkt, hvor vi kom til ud af døren. Nå. Og så en af de der morgenstunder, hvor så Brian havde overnattet. Jeg ikke set dem før. Så snakker han hovedet i køkkenet om morgenen, hvor Brian sad og spiste morgenmad. Hej, søn. Det var hyggeligt at møde jer. Ja, lige noget. Hey, hvad skete der lige der, ikke? Så billeder af. Ja. Så ikke noget billeder det som Brian, ikke? Bummelum. Og så da man så ham med bare arm, så var han kraftedeme tatoveret, så det kunne komme efter ham. Men det viser, at han er en super sød knægt, og han er en stor undskyldning for sig selv, og han er en modsat type af en Brian. Det er han fortalte selv, da hans forældre, de ikke de skarpeste knive i skuffen, havde fortalt gudmor, at han skulle hedde Brian, så havde gudmor sagt, det kan I da vel ikke døbe barnet. Så er jeg så Sofie, som hun bliver 20 her til juni, og Nina bliver 25, og så 6 dage før hun skal giftes. Sofie, hun har været i Kejle, hun gik i 1. G, og der var for meget tand af fjæs, og hun kærede sig lidt for meget om
hendes veninders problemer, og så meget empati, hvad det angår. Så det var sådan, men I og nu er hun, og I Sofie på lektier. Har I ikke noget for? Jeg tror, jeg alle sammen har hørt det. Fint nok. Og så sagde der bare, så viste hun, at hun havde fået alt for meget frihed, eller pjek, på trods af, at vi afledte hver morgen, når vi kørte på arbejdsmedvind nede i gymnasiet. Ikke? Men hun så har lavet efterfølgende, eller hun fik altid næsten fravær første time, fordi Sofie kunne ikke lette røven om morgenen, og det kan hun stadig ikke. Hun er håbløs, hvad det angår. Ja, og lidt for meget god. Nå, okay, så det var shit happen, så vi laver en ommer. Nu starter det forfra i 1. G, og så har hun så noget ude på efterår, eller omkring lidt over jul. Så sagde hun til, at det duer bare ikke. Hun var skoletræt, så stod ørerne på den. Så fik hun så lov at droppe ud. Der gik hun kejlet lidt rundt, så fik hun en chance hos en dansk familie. Den boede i Torino. Moren havde sit eget indretningsfirma, som pendlede frem og tilbage mellem Danmark og Torino. Og så var der 2 drenge, som hun ligesom reservestorsøster for. Hun havde ikke nogen huslige forpligtelser, hun skulle lige sørge for ungerne. Jeg sørger for, at drengen selv rydde op på værelset. Så var der rengøringskone 3 gange om ugen, og så hun kunne gå og shoppe og hygge sig og gå på caféer og prøve at lære noget til hende. Og hun var super glad for at være dernede. Og så var de lige hjemme og skulle vente lidt i livs tid. Så blev Sofie ringet ind i Nina som mor ned. Ja, Sofie, vi kan lige snakke med dig. Ja. Så hun kom derind. Så mødte hun så Nina. Ja, Sofie, jeg er så glad for dig. Men jeg er blevet træt af Italien. Og jeg har meldt ungerne ud af den italienske skole. Og de har været til optagelse på den internationale skole i Hellerup. Og de er blevet optaget. Og så skal jeg skilles fra Jakob. Og for øvrigt, Jakob ved ikke noget om det her endnu. Der stod Sofie der, og det var sådan noget, hun ikke havde brug for. Ikke? Hun havde ligesom kommet ind i en fornuftig gang dernede, kunne lære noget sprog og var glad for at være der. Ikke? Fuck, mand, så. Hvad så? Ikke? Så nu er hun så gået og kejlet rundt. Indtil hun så har hun fået et arbejde, et studenterjob inde på besigtigelseskontoret. Hun sidder og ordner papirer for dem og lægger ting og sager i regneark og havariopgørelse som det andet. Vi har sådan noget, så nu kan jeg sidde og diskutere arbejde med Sofie, det er lidt sjovt i gang med. Men hun har lige været til, det var i går, og hun har været til optagelsesprøve inde på HHX, en 2-årig handelsgymnasieuddannelse. Og hendes matematik, det var Bobby, det var hun ikke så skarp i, men det må hun så træne. Men den danske fortalte hun, at hendes ordforråd og så videre, det var ufatteligt stort, og hun må da sikkert læse mange bøger. Hvorpå Sofie, bøger mig? Det går sgu ikke godt. Jeg har aldrig læst en bog, stort set sagde hun. Andet det, der er blevet tvunget ned i halsen på inden for skolens side, ikke? Og så har vi andre stået med pistolen på tændingen, så læs for helvede. Men på den måde ligner hun nok sin gamle far lidt. Det kan kun gå godt. Og så har vi en lille sjov ting ved vores kommende sølvbryllup. I 1988, nu er lige kommet hjem fra Frankrig og været på ferie. Så ind ad døren torsdag aften, så ringer telefonen, så er det min kones søsters kæreste, spørger, nå, jeg kommer hjem, så jeg vil fandme lige komme ind, fordi bilen, campingvognen helt lort holder ude på fortovet, vi begynder at til at tømme. Nå, hvad skal I lave i morgen ved 2-tiden? Så vi skal aflevere campingvognen, skal jo op og hente hunden hos mine forældre, som havde passet den. Nå, men hvis vi ikke havde andet for, så måtte vi sådan set gerne komme op og Gentofte og Brødhus, fordi Ham og Karen havde besluttet sig, at de skulle giftes. Og Karen, hun havde solgt en ordentlig skidesæk på. Hun var meget gravid. Så jeg hyldte op på Gentofte Rådhus. Det havde det meget. Så havde de skidesæk, så der blev de giftet af en anden fin officiel deroppe fra. Ja. Anden viceborgmester. Nå, samme dag havde Karens mand, som hedder Søren, havde hans mellemste søster og hendes kæreste besluttet for, at de skulle giftes. Så et søskendepar blev giftet samme dag, uafhængig af nat, uden nogen vidste noget. Det var meget pudsigt. Så gik der under et år, så fik vi så Nina, og hun skulle ifølge Bolle absolut fødes i søn. Det vil sige, at jeg skulle møde op på Københavns overpræsidium og skrive under på. Jeg havde nok var fader til det pågældende måde. Nå, så sendte vi en invitation ud til vores bryllup, og vi blev sendt ud i weekenden. Mandag morgen så ringer min kones søster. Ja, tak for invitationen, vi vil meget gerne komme, men det er jo lige sådan det, at vi faktisk også sidder og skriver på vores invitation til bryllup, der skal holde 14 dage efter jeres.
Hvad siger I til det? Det var da fint nok. Der var 2 fester inden for måneden. Så summer så meget, resultatet er blevet nu, at de der 4 gamle ægtepar, vi har stået vores sølvbryllup sammen, og holder det på et tidspunkt i august måned. Det bliver 100 års bryllupsdag. Og det skal holdes op, hvor hendes 2 søskende, de bor sammen med deres mænd oppe på en gård oppe i Ramløse. De har en stor ridebane, hvor der bliver sætte et kæmpe telt op. Så det bliver bare det garante. That's about it. Okay. Ja, godt.